60. Ganun ba? 60. Yes, good to see. So, wala. Ito, legal. Nakuha ka lang dulo. Ito, pinas. Nu skal Lone lære at holde sin store mund lukket i. Han skal selv finde ud af, at han skal derud. Og skal hun også lade armen være stille næste gang. Øjne på en tillad. Men uanset... Nå, ja, det er okay. Godt.